Shanghai er lokaliseret i det østlige Kina og har et befolkningstal på over 23 millioner mennesker. Det er dermed Kinas største by. Shanghai er førende inden for industri, handel, transport og finans, samt uddannelse og forskning. En stor del af de højt uddannede mennesker i Kina er lokaliseret i Shanghai. Vi undersøgte i hvilket omfang en konsekvens af en såkaldt kreativ klasses tilstedeværelse i en stor by kan identificeres. Den kreative klasse er en postuleret socioøkonomisk klasse identificeret af den amerikanske økonom og samfundsforsker Richard Florida. Ifølge Florida er den kreative klasse en vigtig drivkraft for den økonomiske udvikling af postindustrielle samfund. Den kreative klasse finder det særligt attraktivt at bo, arbejde og tilbringe deres fritid i storbyen. De har fokus på et mangfoldigt og oplevelsesrigt byliv. Medlemmer af den kreative klasse nyder et bredt udvalg af aktiviteter, hvilket fremhæver den kollektive interesse i at være deltagere og ikke tilskuere. Den kreative klasse beskæftiger sig ofte med nytænkning og innovation, hvilket afspejler sig i det byrum, den kreative klasse opholder sig og bor i. Ifølge sociologen Richard Florida søger den kreative klasse væk fra landområderne og ind til byen, hvor de ønsker lidt adgang til anderledes og skæve indtryk samt frihed til at udtrykke sig i byrummet. Derfor spiller byrummets udbud af kulturelle tilbud en stor rolle. Det betyder, at der skal være gode muligheder for et aktivt fritidsliv, og at byen virker autentisk, og at der generelt er mange aktiviteter i bybilledet. Disse krav fra den kreative klasse kan defineres med 3 ord: tolerance, talent og teknologisk udvikling. De 3 ting er altafgørende for, at en by kan tiltrække den kreative klasse. Da den kreative klasse er blevet en vigtig gruppe at tiltrække, ses det, at mange store byer forsøger at forny byrummet, så de kan tiltrække den kreative klasse og dermed den økonomiske vækst. Kinas voksende gruppe af veluddannede og personer inden for kreative erhverv giver anledning til at tro, at det vil påvirke bybilledet i en af Kinas største byer. Gennem feltarbejde som interviews og udforskning af bybilledet undersøgte vi den kreative klasses indflydelse på udformningen og udviklingen af Shanghais byrum. Jeg har boet 5 år i Kina. Jeg elsker Shanghai. Jeg kommer meget i Jiang'an. French Possession også, da det minder mig lidt om nogle ting hjemmefra. Med små butikker, små gader osv. Kineserne kommer jo af ren nysgerrighed, fordi det er der, vi er, og der vi går. Så jeg kan også se, at mange af de steder, som egentlig starter op som værende meget vesterlige, ender med at blive taget over af kinesere, fordi de er nysgerrige på konceptet. Hvis vi kigger på Shanghai, er Shanghai faktisk ret god, når det kommer til parker. Selve den kulturelle kunstscene sådan noget, er først ved at komme nu. Og det skyldes blandt andet, at der er mange af de kunstneriske fag, designfag, som ikke har været så nemt tilgængelige for kineserne, fordi de simpelthen ikke har været prestigefyldte nok. Men vi ser nu, at blandt andet inden for arkitektur og design sker der rigtig meget. Også med vestlig indflydelse, men kineserne begynder i den grad også at gøre det selv. Jeg tror, at vi vil se et boom i forhold til de kreative industrier. Der er blevet bygget rigtig meget i Kina, men man har ikke tænkt over det, vi kalder urban planning. Så hvordan bygningerne skulle hænge sammen i det fællesrum. Og det er der, hvor der faktisk er mange europæiske arkitektfirmaer, som er kommet nu. Og der har de fået til opgave nu at sige, hvordan forbinder man bygninger og sørger for, at folk kan underholdes og lave nogle ting. Lige præcis udscenen, hvor kineserne mødes. Og det er det, de kan. Så jeg tror, de har det. Men vi med vores øjne måske ikke ser det. I like Shanghai. What you know is Shanghai is the international city, so many people every day is to come here. Shanghai is very busy, very hectic, but inside of the area is not that busy. It's actually like a little village. I would spend spare time with my friends in the city center, like the French concession. I think most of the young people would like to do that. I wouldn't say that is a place for families, but definitely for maybe young people. There's not that much space left for them. Well, for one thing, Chinese young people would just spend like most of the time, working in the office, no matter how boring that is. I used to have more hobby when I was in Sweden, and here, like, I cannot go
swim in the river because the river is not designed for swim and it's polluted. Well, I've been to Europe, so I totally know like that kind of park and everything. People just hang out with a blanket and make some drinks. I don't think you can see that in China. In maybe in another 10-20 years or something. If you could get up like at 5 or 6, you could actually see people exercising in the small park. At the campus here, you can see a lot of green trees, and the people is free to access the campus. Not only the university students, but the people live nearby. Shanghai has always been very friendly. Hvis vi kigger på Shanghai, er Shanghai faktisk ret god, når det kommer til parker. Det eksisterer. Men fordi vi er så vant til at kigge efter lige præcis, hvordan sådan noget ser ud, så ser vi det ikke. Fordi jeg tror, at kineserne er rigtig, rigtig gode til at få lige præcis det. De gemmer sig ikke i deres hjem, som danskerne gør. De lever meget på gaden, og i parker, de sidder og spiller, de mødes og danser på gaden. Så det ses. Det er klart, at Shanghai er måske byen, hvor det skal starte, og så spredes det til andre byer. Så det er typisk her, at de pionererne er inden for lige præcis den scene. Vi gik på jagt efter en kreativ klasse i Shanghai og konsekvenserne af en sådan klasses tilstedeværelse i bybilledet. Vi opdagede, at Floridas vestlige teori ikke er egnet til alle former for samfund, herunder det kinesiske, vi oplevede i Shanghai. Det stod klart gennem vores feltarbejde, at der har været en stigende udvikling af den kreative klasse i Shanghai gennem en årrække, og at denne udvikling stadig foregår. Den kreative klasse i Shanghai ses ikke på samme måde som i de vestlige samfund, men er af egen karakter. Den kan opleves ved grønne oaser, gadekunst og forskellige folkelige aktiviteter i byrummet. Ud fra vores feltarbejde og interviews med borgere i Shanghai, kan der dog stilles spørgsmålstegn ved, om det er den kreative klasse i Shanghai eller den kinesiske kultur, der har udformet Shanghais byrum.